Så, nu er der drama, nu er der drama. Det var noget af det første, jeg lærte, da jeg startede showbusiness. Der er masser af drama, det kan jeg godt lide for. Jamen, jeg vidste ikke, du kunne dansk. Nå, det må du lære op på Kalundborg Sprogskole, tror jeg. Okay. De to er selvfølgelig helt fantastiske, det er helt sikkert. Den første af dem, hun kommer fra Kalundborg, det er Jasmine. Og Jasmine, hun har sin debut sammen med os. Jasmine er vant til at lave nogle helt andre artistiske ting. Hun er vant til at lave rigtig flot trapez, og det er en super dygtig jonglør. Og så tænkte jeg, sådan en kan vi godt bruge til lige at lave det trylleri sammen med. Derudover, så er Jasmine også lige blevet valgt som formand eller for kvinde. Tror jeg stadig, at jeg siger formand. For det, der hedder Double Danske Unge Børneartisters Landsforening. Der er hun simpelthen lige blevet formand. Er ikke fantastisk? Og så er hun også så pligtig til at komme med i sådan en cirkusforestilling her allerførste gang. Første gang på en tv i Tryllup. Er det ikke rigtigt? Er det ikke fantastisk? Tak fordi du bringer talent med her i dag. Dernæst så er der